Hej og velkommen til Kundalini Yoga. Jeg hedder Nicoline Johansson, og jeg har hjemmesiden soulfitness.dk. Kundalini yogaen vi skal lave i dag, det er for indre og ydre skønhed. Kundalini yogaen her, den går ind og påvirker din lever og din milt, som er de to organer, som er med til at rense blodet. Så påvirker vi også vores åndedræt, og den vej igennem for rense blodet. Så det er en et yoga-sæt, som er med til at gøre dig sund indefra og ud. Først så starter vi med at komme ind og sidde i en skrædderstilling, og du kan bare lade hænderne hvile blidt på knæene. Slap af skuldrene, lige kør dem op og tilbage og ned, og ret ryggen. Så kan du lukke øjnene og begynde at trække vejret ind og ud gennem næsen. At det være et langsomt og dybt åndedræt. Og se om du kan mærke, at din mave bevæger sig frem på indåndingen og tilbage på udåndingen. Indånd, din mave bevæger sig frem. Udånd, når maven bevæger sig tilbage. Lad så hænderne møde hinanden foran brystet. Gnid hænderne mod hinanden. Pres hænderne mod hinanden og pres tommelfingeren ind på brystbenet. Og herfra skal vi starte med at tune ind. Og det gør vi med et mantra, som hedder Ong Namo Gurudev Namo. Og det her mantra, det betyder, at jeg aktiverer min indre visdom, så du kan lave yogaen fra det rette sted. Vi chanter mantraet 3 gange. Tag først et fuldt åndedræt, en dyb indånding. En udånding. Og en indånding for at begynde. Om Namo Guru indånding. Og hold vejret et øjeblik. Mens du holder vejret her, så spænder du i ballerne, surnaglen ind mod rygsøjlen, så du aktiverer rodlåsen. Og giv slip. Lad hænderne hvile et øjeblik på knæene. Giv dig selv lidt tid til lige at find ind til dig selv. Mærk dig selv indefra og ud. Mærk dit åndedræt. Mærk sædet mod måtten. Nu tag en dyb indånding. Og en udånding. Første øvelse i Kundalini Yoga-sættet. Kom siddende på hælene.
og placerer hænderne på hver sin side af knæene. Ret ryggen godt op. Lad hagen være trukket en lille smule ind mod brystet, så du laver det, man kalder en nakkelås. Indånd, skyd brystet frem. Udånd, rund i ryggen. Indånd frem. Udånd tilbage. Indånd frem. Udånd tilbage. Fortsæt i dit eget tempo her. Lad øjnene være lukket. Og sørg for, at du virkelig bevæger rygsøjlen her, så du aktiverer rygsøjlevæsken. En væske, som er med til at forsyne nervesystemet og hjernen med ilt og næring. Du vil lidt endnu og virkelig mærke, at du bevæger hele rygsøjlen, så du vækker hver en rygsøjlehvirvel op. Indånd, flex brystet frem. Hold vejret et øjeblik. Spænd baller. Tsunami ind mod rygsøjlen. Aktiver hovedlåsen. Og gisle. Med det samme, så fletter du fingrene om bag på ryggen. Og løfter armene op, så langt op som du kan her. Hold stillingen. Lad øjnene være lukkede. Aktiver et langsomt og dybt åndedræt. Her øger du blodcirkulationen til ansigtet. Og ifølge den her øvelse her, så skulle det gøre, at du ikke behøver at bruge nogen form for makeup, fordi du virkelig får glød i huden i ansigtet. Tag en dyb indånding. Hold vejret. Aktiver rodlåsen. Og mærk, at energien stiger op, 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 op igennem rygsøjlen og op til toppen af hovedet. Og giv slip. Lige lad hænderne hvile på lårene et øjeblik. Og mærk, at energien cirkulerer rundt i kroppen her. Indånd. Og udånd. Og så strækker du benene ud foran dig her. Og placerer hænderne en smule væk fra hofterne på hver sin side. Læner dig en lille smule tilbage, så du lige kan holde balancen.
Og så løfter du begge ben op til 60 grader. Trækker vejret. En variation kan være at sænke et ben ad gangen. Eller komme ned på underarmen og ligge. Lad øjnene være lukket. Træk vejret. Der styrker du din aura, det vil sige din udstråling. Hvis du kan sænke det ene ben ad gangen, men bliv ved med at holde et ben helt strakt. Vejrtrækning. Og selvom det kan være udfordrende, så træk vejret igennem udfordringen. Stræk benene helt og tag en dyb indånding. Og sænk benene ned, men lad være med at røre gulvet her. Ha fødderne løftet 15 cm cirka fra jorden her. Og så starter du Breath of Fire, som er et hurtigt åndedræt ind og ud gennem næsen. Hvis du har menstruation eller er gravid, så laver du bare langsomt dybt åndedræt. Du pumper navlen her. Tag en dyb indånding. Hold. Aktiver rodelåsen. Og giv slip. Og med det samme, stræk benene helt ud foran dig. Løft armene op. Indånd og udånd, fold forover og ned. Og grib fat omkring store tåen her. Hvis ikke du kan nå tæerne, så tager du bare fat på underbenene, eller så langt du nu kan nå. Kan du nå store tæerne, så griber du fat omkring dem og presser på storetåsneglen. Hav et langsomt og dybt åndedræt. Lad armene være strækte. Det er her, du aktiverer leveren og milten. Lad øjnene være lukkede og lad dem være fokuseret i punktet mellem øjenbrynene. Så du aktiverer hypofysen, den kirtel, som styrer hele kroppens hormonsystem. Du sidder i stillingen her, men sætter et mantra på, som hedder HOM.
Og hum, det betyder vi. Du har fokus på at trække lyden ud. Så det hedder hum. Aktiver rodlåsen ved at spænde i ballerne, sunaven ind mod rygsøjlen. Lad energien cirkulere op igennem rygsøjlen, hele vejen op og ud igennem toppen af hovedet. Giv slip. Og herfra kommer du langsomt ned og ligge på ryg. Armene ned langs siden, ned langs kroppen. Håndfladerne opad, benene en smule mere afstand end hoftebredde, øjnene er lukkede, og bare giv dig selv lov til at slappe helt af, så du giver slip i hele kroppen, fra top til tå. I hver en muskel, i hver en knogle, i hver en celle. Tag en dyb indånding og en udånding. Bevæg fingerspidserne og tåspidserne. Rotér håndledene og fodledene rundt i cirkler.
retning. Træk det venstre knæ op og sæt venstre fod i gulvet. Og lad venstre knæ falde ud over højre ben. Stræk venstre arm ud til siden og kig mod venstre arm. Kom tilbage til midten. Stræk venstre ben ud og sæt højre fod i gulvet. Lad knæet falde ned mod venstre ben. Stræk højre arm ud og kig mod højre. Kom tilbage til midten. Træk knæene op mod brystet og gnid håndfladerne mod hinanden. Gnid fodsålerne mod hinanden. Træk knæene ned mod brystet her. Rul frem og tilbage på rygsøjlen et par gange. Og kom hele vejen op og sidde i skrædderstilling. Lad hænderne hvile på knæene. Luk øjnene. Mærk effekten af denne her yoga-klasse. Slap af i skuldrene. Mærk sædet i gulvet. Og lad hænderne møde hinanden foran brystet igen. Tommelfingerne presses mod brystbenet. May the long time sun shine upon you. All love surround you. And the pure light within you guide your way on. Lad os afslutte med tre sat-navn. Et langt sat og et kort navn. Inden for at begynde. Sa kan du bukke for dig selv og takke dig selv. Sat Nam.